Goddag alle sammen og velkommen til endnu et afsnit af Herum Kim. Det er blevet onsdag den 16. maj, så det vil så sige, at det sidste afsnit, det er lige kommet på det her tidspunkt, hvor jeg står og filmer det her. Jeg har lige slået noget græs ned i, ned i forhaven, og jeg er klar til at fortsætte herop, og det bliver der selvfølgelig filmet noget af. Udover det, så skal hun, stikkermusen, skal vaskes. Det er ikke sikkert, at det bliver i dag, men det bliver i det her afsnit, for det kan vi godt være, at jeg kommer til at filme det over flere dage. Men jeg satser på, det bliver i dag, for noget jeg også skal i dag, det er, at jeg skal lige have klippet det her. Eller have sat det her træ ud, fordi det har jeg nemlig fået afsat til den børnehave, hvor jeg arbejder i. Og sådan noget, det vil de nemlig gerne have. De står nemlig, når mangler noget brændende til at lave bål og sådan noget. Så det er noget af dagens program. Det kan godt være, der kommer noget mere, alt efter hvor lang videoen den skal være. Men de her ting, det er i hvert fald dem, der kommer til at ske. Og jeg tænker bare, det bliver det, fordi at jeg er lidt presset i dag, så jeg skulle bare lige skynde mig ud og have optaget noget, fordi så har jeg det i kassen, og så skal jeg ikke gå og tænke på, på det. Så en del græsslåningsklip kommer der. Måske skal vi prøve nogle forskellige vinkler i forhold til, hvad jeg plejer at gøre. Udover den, så den der nede, den skal selvfølgelig med, den der. Ja. Og sådan noget saven 3, det bliver sgu nok stadigvæk med den gamle fugtsvans, men det plejer også at gå, så det burde gå. Men ja, jeg håber, jeg kommer til at nyde videoen, og så ser vi bare, hvad det bliver til. Ja, så fik jeg slået græs, og der er sådan cirka en time til, jeg skal ind og gøre noget af det, fordi der er både Europa League-finale i dag i fodbold, og så er der sådan de her National Championship-løb i GT Sport, som jeg gerne vil nå det hele af. Og sådan noget. Men det, jeg gør nu, det er, jeg går simpelthen ned og finder højtryksspuleren og spuler stikkermusen med det samme, og vender lidt tilbage og fortæller lidt om det, fordi at jeg gjorde det sidste år, og der er kommet nogle gode råd ind siden da, så jeg vil prøve at se, om jeg kan gøre det lidt mere rigtigt den her gang. Men ja, det er det næste mål, og så skal jeg i gang med at... Jeg skal lige vende mig til det her med at save træet derovre. Nu har jeg så fået sat stikkermusen op, hvor hun så står sådan der. Det, der skete sidste år, det var, at jeg havde sat hende op, sådan så at jeg havde vendt hende på hovedet, sådan så at motoren vendte herind mod, og så, ja, så vendte det på den måde. Nu kan jeg så se, at der stadigvæk løber benzin ud her, men det er min lillebror, han skrev. Han er min tidligere mekaniker. Hvad hedder det? Ja, han er tidligere plæneklippemekaniker og cykelmekaniker, sådan noget på Samsø. Han skrev, at hvis jeg vendte den omvendt, det er i hvert sådan, jeg husker det, så hvis jeg vendte den omvendt, så løber der olie op i filteret. Filteret, der er her, og som også skal skiftes på et eller andet tidspunkt. Og det er ikke så godt, så derfor så vælger jeg at vende den sådan der. Så spuler jeg hende lige... lige hurtigt, og det kan I følge med på derovre, for der står kameraet. Så det er det, jeg skal til nu. Nå ja, men det er det der med, når man laver direkte CV, så går tingene ikke lige helt, som de skal, fordi at, jeg er færdig med at vaske hende. Kan I se, hun er blevet rigtig fin, synes jeg faktisk selv. Der er måske lige lidt på hjulene, men fred være med det. Men jeg skulle jo have vist jer det. Min kamera ligger der. Jeg kunne have sagt det til mig selv, for den kunne ikke stå ordentligt heroppe. Men det blæste simpelthen ned med det hele, og den film, der så var filmet, den blev så ikke til noget. Så det er rimelig uheldigt, men sådan er det, når man laver den her slags. Så nogle gange, så duer filmen, og andre gange duer det ikke. Men stikkermusen, hun skal om at stå om i solen, og så vil jeg gå op og save noget træ. Thank you.
Ja, som jeg nok lige har opdaget, så valgte jeg lige at feje, eller rive græsset sammen. Og mangler stadigvæk lige noget hernede, og så mangler jeg stadigvæk lige lidt dernede, hvor I så, jeg rev det sammen. Men det tænker jeg lige, det kunne jeg lige så godt lige gøre. Altså hvorfor altid sige, hvad det er, man laver? Hvorfor ikke bare gøre det, og så overrasker jeg? Så det gør jeg lige, og så venter træet. Og jeg har fundet rustmesteren. Ja. Jeg har så aldrig brugt det her, rustmesteren. Hun ligger der. Der. Ja. Så det skal nok blive spændende. Og jeg har allerede krasset, eller skormet på hende. Jeg troede, jeg kunne bære en masse ting på én gang, men det kunne jeg ikke. Men det stopper os ikke. Så er tiden kommet til træet. Ikke det her træ. Og det jeg skal, det er, at sådan noget som det her, det kan ikke bruges noget, så det skal jeg bare lige have lagt til side, fordi det kan kværnes. Det samme gælder sådan nogle grene som den her. Her begynder vi så at komme op i noget af det, der kan bruges, og derfra og så længere ned. Det er selvfølgelig det, der kan bruges i børnehaven, og som skal skæres fra. Men det vil jeg gå i gang med, så må vi se, om jeg ikke kan få filmet noget af det. Det regner jeg da med. Ja, så er faktisk så godt, og jeg tror ikke, jeg kommer til at filme, at jeg saver noget. Men alligevel, men så faktisk så godt. Det der, det er det, der kan bruges til bøl oppe i børnehaven. Og det her, det er det, der skal i kværnen på et eller andet tidspunkt. Men nu har jeg fået taget det, der ikke kan bruges fra. Og sorteret lidt fra, der kan bruges. Og så nu kommer alt det, der skal bruges. Så det bliver spændende at se, hvor lang tid det tager. Indtil videre, så har jeg, skal vi sige, 20 minutter mere til at gøre det i. Og ja, ellers så er det bare det for i dag. Så slutter vi filmen der, og så må I få en opfølger på det her på et eller andet tidspunkt. Ja, det var så, hvad det blev til. Det ser måske ikke ud af meget, men der er faktisk, jeg skyder på, der kan i hvert fald plus minus lige et par stykker være til en hel båledag. Så det er sådan set egentlig fint nok, når man tænker på, at at man ellers skulle være ude og købe det. Der er noget mere her, som jeg godt kunne finde på lige at kigge på. Men det bliver så off-cam, og det bliver en anden god gang. Men ja, det der sker nu, det er, at nu vil jeg lige rydde op, tage mine ting her, og så gå ned. Og så prøver vi simpelthen lige at starte stikamusen op. Og se om ikke hun vil startes op, inden at vi lige sætter hende ind igen. Allesammen, så er det blevet søndagen efter, jeg har optaget den her i Have med Kim video, og jeg er lige ved at redigere den. Og det har jeg endelig fået taget mig sammen til. Og i den forbindelse, så var det nu, jeg gerne ville vise jer, fordi nu har jeg snakket meget om den der gang, der er den famøse gang, hvor jeg kom til at ryge på, hvad hedder det, flagstangens holderen, de der jernting, der sidder nede i bunden af flagstangens stativet der, og hvor at klingen den simpelthen knækker på græsslåmaskinen og ryger, og den ene halvdel bruger sig ned i jorden. Og i den forbindelse, nu kører vi lige til, nu kører jeg lige af han, så har jeg fundet et billede. Der er det simpelthen. Det der, det var den del, der bruger sig ned i jorden. Meget uhyggeligt at holde nu op, den rystede rigtig meget, den der græsslåmaskine, og så skyndte jeg mig bare at stoppe. Men nu har I fået set det omtalte billede, som jeg har nævnt en del gange efterhånden, og sådan noget. Og med det billede, så vil jeg bare sige tak, fordi I så med, og jeg håber, I vil se med i næste uge, hvor jeg igen er tilbage med i Haven med Kim. Og indtil da, som I helst pænt. Hej hej.